Mit navn, det er Jacob Lesbjerg. Og i dag, der skal vi snakke om en lille fugl, som du forhåbentlig kender lidt til, nemlig den fyr her. Og det er selvfølgelig Twitter, jeg her viser logoet fra. Nu kan det godt være, at du sidder og tænker, ah, men jeg er jo allerede på Facebook, og jeg er på Snapchat, og jeg er på LinkedIn, og jeg er på alle mulige mærkelige medier rundt omkring allerede. Hvad skal jeg nu med det her Twitter? Se. Kigger man på den anden side af landet i øjeblikket, så er der jo ikke nogen, der er i tvivl om, at der foregår et valg. Og i det valg, der kan man sige, at Twitter er absolut en af kandidaternes mest foretrukne medier. Og det er der sådan set en god grund til. Kigger man på Facebook eksempelvis, jamen Facebook er en fantastisk platform. Det kan vi ikke komme udenom. Vi kan gå ind og lave markedsføring direkte ned til vores fans. Vi kan gå ud og lave kampagner, som vi målretter på demografi og på geografi. Fuldstændig ramme målgruppen. Fantastisk medie. Det, som Facebook ikke tillader, den tillader ikke, at Google kommer og crawler sitet. Og det betyder, at alt det linkbuilding, du får skabt igennem Facebook, ikke har noget som helst, du skulle have sagt. Det betyder ikke en dyt. Derimod kan man sige, hvis vi kigger på to medier, nemlig Twitter og Pinterest, så er de i langt højere grad modtagelige over for Googles spiders, altså de får lov til at blive crawlet, og de links, der ligger derude, vil de følge, og i sidste ende vil de ramme dit site, så dit site igen får flere indgående links, og dermed får en højere ranking, og du får flere besøgende og organisk trafik, som vi så tit har snakket om her på kanalen. Udover det, så kan man sige, hvorfor så ikke vælge Pinterest frem for Twitter? Jeg synes, Twitter er en fantastisk ting. Netop fordi Twitter har en god indstilling, en nem måde at gøre det på, det er at lave et tweet, og så egentlig koble din Twitter-profil sammen med din Facebook og din LinkedIn-profil, og så kan du skabe med et tweet, kan du faktisk nå alle dem, der følger dig derude, på en gang. Så det er super nemt at bruge. Kom i gang allerede i dag, få lavet en Twitter-profil. Lad være med at sidde og sige, det gider vi ikke, det er spild af tid. Nej, lav en Twitter-profil, det tager 5 minutter. Og så er du i gang. Der er sikkert allerede nogen derinde, som du kender. Tryk på følg, de vil garanteret følge dig. Og så er du sådan set i gang. Så lav et tweet en gang om ugen. Så meget man har lyst til 3-4 gange om ugen, hvis man rigtig går til den. Hvis det er det, man vil. Og så få noget indgående trafik. Og få noget linkbuilding derude i de sociale medier. Det var det hele. Tak fordi du så med hos blæsbjerg.com. Husk nu at gøre en forskel hver eneste dag. Bliv ved med at udfordre dig selv. Og så bevare din nysgerrighed. Vi snakkes ved. Hej.